Du kender godt de elmaster, som står nede bagved af trælasthallen. Dødsenfarlig. Hmm? Og alle har vidst det. Bjarne? Hører du overhovedet efter, hvad jeg siger? Bjarne, hvad er det, der sker? Få ham væk. Få ham væk. Få ham til at forsvinde. Ja. Nu. Ja, til nu. Jeg skulle kunne tale med Bjarne Amager. Er det her, han er? Det kan jeg desværre ikke udtale mig om. Er der noget andet, jeg kan hjælpe dig med? Nej! Kommer Bjarne nu? Vil du godt lige være sød og tale ordentligt til mig? Jeg kan ikke tale ordentligt. Jeg har hjerneskade. Men derfor skal Eikild behandles på lige fod med alle andre her i huset. Kommer Bjarne nu? Det kan jeg love dig for, at jeg ikke gør. Du skal ikke være her. Kom, væk fra området. Kan du ikke forstå dansk, mand? Ved du hvad, den diskussion, den gider jeg simpelthen ikke at stå til med dig her. Så, væk fra området. Jamen, det er den lille Eikild-mus, der er. Ja, det er muligt. Det er en mus. Den skal ikke her. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Ved du hvad, nu skal jeg sige dig noget. Du skal ikke stå og true mig med det dyr. Vær sød at pege den giraffe et andet sted hen, så vi kan komme tilbage til en nogenlunde ordentlig dialog igen. Vil du, hvis du ser på Bjarne, så hils. Og giv ham den her lille æren. Fra Eikild! Der er en hund.